Så lovede jeg, at vi skulle runde DN 62304 lidt dybere. Som omhandler software livscykluser. Kravene i den her standard, det er, at man skal have et kvalitetssystem svarende til 13485. Så det er jo heldigt, at vi har gennemgået den. Der er krav om, at man skal have en risikostyringsproces svarende til ISO 14001. Så der er vi også godt kørende. Så den henviser direkte til de her to standarder. Så opererer den her standard med tre sikkerhedsklasser. Klasse A, B og C. Så tingene bliver igen lidt mudret, fordi nu har vi også klasse 2A og 2B og 3, og nu kommer pludselig A, B og C. Og ja, det er lidt højt. Men sådan er det. Men det er de samme ting, vi som sådan egentlig kigger på. Altså, ingen mulighed for skade overhovedet. Kun ikke alvorlig skade er mulig, eller død eller alvorlig skade er mulig. Så det er lidt semi-agtigt, de samme ting, vi ultimativt havner ud i. Hvis man har noget hardware, som reducerer konsekvens eller sandsynlighed for alvorlig skade, jamen så kan man godt nedsætte softwareklassifikationen fra C til B. Igen, sandsynlighed indgår ikke i software, men det gør det i hardware. Så den gælder, når vi har noget hardware der. Hardware, som reducerer risikoen for ikke alvorlig skade, jamen den kan også retfærdiggøre, at vi går fra B til A. Problemet er, at A, den er i praksis rimelig umulig at argumentere for, altså at I skal virkelig ind og argumentere for, at jeres software på ingen mulig måde kan føre til nogen slags form for skade på noget tidspunkt. Og det er egentlig kun 6% krav, I sparer, hvis I går fra C til B. Så i praksis kan man godt anbefale, at bare klassificere alt som C og udvikle efter det. Så tager der hele standarden i ro og kører efter det. Når det er sagt, så har jeg snakket med fabrikanter derude af, der altså bruger den her inddeling og er på et lavere niveau. Så der er nogen, der tager kampen og går ind og argumenterer for, at de mener, de er i klasse A, B eller C. Det må op til en enkelt virksomhed. Nu kan man sige, at software i sig selv kan påføre skade. Så det giver ikke så meget mening at lave en risikoanalyse som sådan, for igen, det er kun skader, vi egentlig er ude efter. Så på en eller anden måde skal der en eller anden form for aktion til stede, og det er jo helt den her diskussion, som vi også var inde på lige før, og sagt, at vi bliver bare informationsstøtte, og så er det en lægen, der gør et eller andet på baggrund af det. Og ja, det kan man godt sige. Men stadigvæk, det er en risiko for, at det påvirker behandlingen, og dermed så skal det ind og klassificeres. Men der er nogle problemer med at lave risikostyring på software. Så kan man også sige igen, den er deterministisk og systematisk, så igen sandsynligheden bliver sat til 100% inden for den her. Så er det egentlig bare alvorligheden, vi skal ind og kigge på. Som alt andet, så skal jeg altså risikoanalyse ligesom påpeger sagt, hvor er alvorlige fejl og mangler og risici ved jeres software, og det er dem, der primært skal imødegås. Så hvis det fx er en respirator, så er der større risici, og er der komponenter af den, der er væsentlige, så skal vi ind og kigge rigtig, rigtig grundigt på software der. Rent terapeutisk med strålekanonen, der var i hvert fald den her med, at pladen skal ind foran, det var sgu nok et punkt, de skulle have brugt rigtig, rigtig meget tid på at gå imod. Og hvis det er diagnostik eller monitorering, så tjek for guds skyld, at folk forstår, hvad I viser dem. Det vil også være en god ting med usability i den kontekst. Se, livscyklus, den er grundlæggende set beskrevet i de her kapitler, der er inde efter. Kundekrav til udviklingsaktiviteter, den er ikke beskrevet. Så hele den der proces med, at I egentlig snakker med kunden og finder ud af, hvad er kravene og får lavet en use case og alt det der, de ligger ikke som sådan derinde af. Og det er impliceret alligevel, fordi vi kommer hernede af. Så har vi kapitel 5, det omhandler selve udviklingsaktiviteterne. Kapitel 6 omhandler, hvordan I opdaterer tingene. 7'eren omkring risikostyring, 8'eren omkring kommunikationsstyring og 9'eren omkring problemløsning. Så kan man sige, hvad er 5'eren så inddelt i, altså selve udviklingen? Jamen det er, at I planlægger, det starter vi næsten altid med inden for standarden, det er også altid en god idé at starte med at planlægge. Så kommer der en kravanalyse, arkitekturdesign, detaljeret design, unit implementering og verifikation, integration og testning, systemtestning og release. Og til dem af jer, der går her, der burde det her ikke være nye termer. Det burde på en eller anden måde være noget, I har hørt før. Og det er derfor, jeg siger, at vi er rimelig godt kørende her på stedet i forhold til ISE, fordi I overholder sgu ganske udmærket alle de her ting. Så, det var der mindst noget.
Så eksempel på V-modellen, som nogle af jer kender, det er jo det her med, igen, vi starter med at lave nogle krav, og så laver vi en tilsvarende acceptest herover. Så går vi lidt ned i detaljer og siger, at vi laver også nogle lidt mere detaljerede krav og lidt mere detaljerede test, indtil vi kommer helt ned på unit-niveau, og så er vi direkte implementering og test af de enkelte små enheder. Og verificerer så op igennem det andet. Men der er forskel, hister her. Og sporbarhed, det er en stor. Så der skal være fuldstændig perfekt sporbarhed fra alle systemkrav til softwarekrav til systemtester til risikomitigering og alt muligt andet. Så alt skal identificeres fuldstændig unikt igennem alt, hvad I laver. Eksempel her, det er så user requirement, det er meget ofte det, man bruger. Det er en URS, user requirement specification. Så URS, det er sådan en standard eller forkortelse, I godt kan skrive bag øret. I det her tilfælde, så hvis man ind og kigge på en eller anden form for respirator system, så det handler om, at vi skal kunne styre xenon og ilt og så videre. Så der kan man bryde ned og sagt, at vi skal have noget alarmering, hvis der er kritiske situationer, og de skal på en eller anden måde differentiere sig altså, af sikkerhedsniveau og så videre. Fint, den får et ID, som har et eller andet med UR1. Det er sådan noget med givetvis alarmer, jeg ved faktisk ikke, hvordan den er inddelt. Men vi har bare to tal på, så alt hernede af, hvad enkelt krav, det har simpelthen en unik identifikation. Og de ligger hele vejen ned efter. Når vi så har user requirement, så går vi til system requirement. Hvor vi siger, fint, vi har noget med inhalation, noget med dosering, det er så alle to etterne, så har vi noget med gasanalyser, det er så to toerne, osv. osv. Så igen, alle sammen har en unik ID, det er bare ikke den samme ID, men de linker op til user requirements. Så vi har hele tiden sporbarhed og siger, hvor kommer de her fra? Hey, de kommer derfra. Så, og det skal følges hele vejen igennem, også til jeres tests, også til jeres risikoanalyser og alt det her. Så det kører igen. Så må I ikke bruge flueben. Og det er også en vigtig, vigtig, vigtig pointe her. Auditører, når de kommer og kigger hos jer, de skal kunne se, hvem og hvornår der er godkendt hver eneste krav, I har. Så ingen anonyme flueben, det er simpelthen det. Der er initialer, navn og dato på hvert krav. Nu er man ikke så rigid og sagt, at I skal fandme ind og skrive initialer og underskrift og hvad fanden ved jeg på 20 forskellige punkter på samme side. Man kan godt få lov til at sætte flueben, hvis man nederst så på siden har et eller andet flueben, der siger, hvem har gjort det her, hvornår er det gjort, og jeg har godkendt samtlige af de krav, der står ovenfor. Men der skal på hver side som minimum være en, der har gjort det her. Så der må ikke bare komme en eller anden tidlig flueben. Det er no-go. Så har vi problematikken omkring software, konfigurering og ændring. Det, det overordnet set handler om inden for det her, det er, igen, I kan spore alting. Men det, det handler om, det er, at I også skal have arkiveret jeres gamle version. Fordi hvis I har en eller anden version 2.1 på markedet, I har sidenhen opgraderet til 2.2, 2.3, 3.0 og hvad fanden ved jeg osv. der, jamen i hele produktets livscyklus, og igen det har I defineret som fabrikanter, men i hele produktets livscyklus, der skal I kunne servicere også alle de gamle versioner. Så det kan godt være, at I er version 7, men der er stadigvæk inden for produktets livscyklus version 2.2 derude af. Jamen så skal I have miljøet omkring version 2.2 til stede, så hvis der kommer problemer derude af, så kan I kigge på version 2.2. Og hvad kan det være? Jamen det kan være alt. Det kan være driver, det kan være compiler, det kan være hardware for den sags skyld. Jeg tror for et eller tidspunkt, for ikke så lang tid siden, læste jeg med en eller anden Formel 1. Jeg tror, det var McLaren, der stadigvæk kørte med en DOS-computer. Og det er simpelthen fordi, de havde noget software kørende på den. Hvor at det krævede, at de havde den gamle DOS-computer, så de gjorde heroiske anstrengelser for at have liv i den her satans gamle computer. Fordi den software, det kunne ikke køre på andet end den. Og det er bare også krav her, hvis I pludselig har en elgammel platform, der kører elgammel hardware, så skal I sgu have det hardware liggende. Fordi I kan ikke nødvendigvis garantere, at den simulationsplatform, eller hvad fanden jeg på spil, den kører på 100% samme måde. Så der er nogle problemer der, at I skal holde styr på. Så er der så også problemløsning. Der skal I simpelthen bare have en plan for, hvordan håndterer I problemer på alle stadier af livscyklus. Okay, så var der kapitel 6, det var den her nede af, hvordan vedligeholder I software,
hvordan undersøger I problemer, og hvordan modificerer I ting. Og så skal I så implementere modifikationerne, men det kører efter samme skabelon som i kapitel 15. Så hvordan I overhovedet gør det, og hvordan I så, eller hvordan I finder ud af, hvad der skal gøres, og hvordan I gør det, jamen det er sådan, der står i kapitel 6. Alt skal som sædvanligt dokumenteres. Hvorfor har I gjort, som I har? Når I lavede ændringer, hvorfor har I lavet dem? Sporbarhedsændret brugerkrav, afledte ændringer osv. Hvilke risici har I fundet? Hvilken sekvens af hændelser ført til risikoen osv. osv. Alt skal dokumenteres. Lad os prøve at kigge lidt på 6.1 og 6.2 lidt dybere. Så det, det handler om, når man skal vedligeholde softwaren, det er egentlig igen procedurer, I skal spille. Så hvordan modtager I ting, hvordan dokumenterer I ting, hvordan evaluerer I ting, hvordan løser I, hvordan tracker I feedback fra kunderne? Det er egentlig det, det handler om i kapitel 6. Som altid, hvis I laver om, så skal I lave en ny risikostyring. Hvis I beslutter jer for, at der skal laves en opgradering, hvordan laver I opgraderingen? Hvordan løser I box? Hvordan tjekker I, at jeres patches virker? Hvordan udfaser I eventuelt SUP? SUP, det er sådan et andet godt begreb herinde. Det betyder Software of Unknown Provenance. Nogen, der kan regne ud, hvad det kunne være. Tuesday, for eksempel. Windows. Ikke en skid kontrol over det. Kan det være nødvendigt, for at I kan gøre det? Ja, det er sagtens nødvendigt. Men I har ingen kontrol over det. Det vil sige, at det er software for unknown provenance. I har ingen idé om, om de har gjort tingene ordentligt derovre, eller om det påvirker jeres software. Det vil være en ting. Driver. Hvis ikke I skal have driveren til jeres hardware, så kan I være fucked, hvis det kommer en ny release, og den påvirker jer. Så driver, compiler, operativsystemer, alle de her ting, det er uden for vores kontrol, men det kan sagtens påvirke os. Det vender vi lige tilbage til. Lidt omkring risikostyring. Igen vil jeg henvise til de her to guides, 1032 og IEC TR 80002. Jeg mener desværre ikke, at jeg har adgang til dem over dansk standard, fordi det er amerikanske standarder, og dem fører de simpelthen ikke i dansk standard. De har ikke egentlig kigget på dem på noget tidspunkt. Men de er derude af, at de er gode, når I skal ind og kigge på lidt software. Så det handler om at finde farerne på systemniveau, og analysere dem, der kan have software som årsag. Så laver jeg igen en tabel med den fare, der er, og den grad af alvorlighed, men ikke igen hyppighed. Sandsynlighed dur ikke. Den udgår. Så det er kun egentlig, hvor alvorlig den er. Og så liste alle årsager, kæder og årsager, så det vil sige, at NF mere vil være god her. Altså failure mode and effects analysis. Det er egentlig fejltilstande, I gerne kigger på. Så laver vi hensigtsmæssige kontrolmetoder, som ikke nødvendigvis undgår det, for igen, det er jo svært at undgå de steder, at folk de handler forkert på baggrund af software. Det kan I sgu ikke rigtig så meget, men I kan i hvert fald sørge for, at der er en alarm, der siger, at det er en del. Og sporbarhed som altid. Konfigurationsstyring. Der skal I dokumentere en helvedes masse også nedad. I skal have jeres kildekode liggende i hver eneste version, I releaser. I skal have jeres compiler-opsætning defineret ned i detaljer. Hvordan fanden har I sat den op? Hvordan har I kørt den? Hvilke værktøjer har I brugt? Har I brugt nogle pakker og nogle udvidelsespakker, eller hvad fanden er i jeres software? Så skal I have hver eneste version liggende. Og præcis beskrevet, hvad der egentlig har gjort, og hvordan I sat den op. Hvilke nogle tester har I kørt? Og husk også eventuelt kildekode til at teste, som også skal ned. Alt det, der skal opbevares for det eneste lease, I har. Det skal jeg huske. Så var der det der SUP, altså Software for Unknown Provenance, eller tredjepart software i et lidt mindre sexet udgave. Så igen, styresystemer, udviklingssystemer eller biblioteker, runtime-fortolkere, hvis det er Java, kommunikationssoftware, driver, whatever. Alt, hvad I bruger, som bare ikke er under jeres kontrol. Hvis det jo på en eller anden måde bliver opdateret, så kan det sagtens være nødt til at køre hele dynen forfra igen. Og det vil også på en eller anden måde være godt. Altså hvis nu Apple kommer og laver en ny version af iPhone, eller iOS, eller Android kommer med en ny version af deres styresystem osv. Kan det have nogen påvirkning? Ja, ja, fandme kan det. Det kan jo sagtens ske. Det sker jo eneste gang, at de releaser, at der er software, der ikke dur længere. Så SUP, det skal altid være under kontrol, og valideres, overvåges og isoleres så meget som overhovedet muligt. Hvordan kan man se det i praksis? Jamen, i min tid, da jeg var PhD-studerende ude på Skyby, sad jeg meget kraftigt og brugte Philips MRI. De blev opdateret jævnligt, altså en gang hver år, hver andet år, hver tredje år, så fik vi en ny release af softwaren på scanneren. Og det er altså en flerdagsproces.
hvor scanneren bliver lukket ned, hvor der kommer teknikere fra Philips med en helt fucking manual, og hvor de bare sidder og kører igennem og siger, godt, gør det, test det, gør det, test det, gør det, test det. Så den er absolut ikke koblet op til automatisk opdatering på Nintendo, men det sker ikke. Det er en meget styret proces for at sige, hvad eneste ting, vi laver, det er, at de går med og tester og opdaterer, tester og opdaterer. Og det tager bare tid. Og det skal dokumenteres, og det er noget, man sidder og skriver, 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 ja, jeg har gjort det, jeg har gjort det. Ikke nødvendigvis med pen og papir. I jeres tilfælde, der kørte det med elektronisk science-system, men altså, det skulle gøres. Så teknikeren er inde og sign off på det eneste lille change, der er lavet nedad, og tjekket, at det er sket. Så, bare for endnu en gang at pointere, så at I skal fandme have styr på jeres ting inden for det her, så husk op, hvor samtidig vises, husk versionsnummer, husk at have mapper med alt software. Libraries, compiler, soup, konfiguration og dokumentation for, at I gjort alle de her ting for det eneste release. Problemløsning. Der handler det igen om at dokumentere, at I gjort tingene ordentligt. Så når I laver problemrapport, hvilken type er det? Er det noget fejlretning? Er det noget præventivt? Er det et eller andet nyt miljø, vi skal teste det i? Hvad er scope? Er det en stor optagning, en lille optagning? Hvor mange modeller er påvirket? Hvor mange ressourcer er afsat? Hvilke risiko er jeg inde på? Er det noget, der påvirker yderligere sikkerhed osv.? Og så igen, selvfølgelig, det er en problemløsning, så root cause analysis er name the game. Find ud af, hvorfor fanden skete det her. Lav en risikoanalyse, lav en dokumentation, lav en change request, typisk. Eller dokumentere for, hvorfor I ikke behøver overhovedet at ændre tingene. Det er jo heller ikke nødvendigvis sikkert. Altså, det kan godt være, at I bare finder ud af sagt, okay, det er okay, at den fejler på det her punkt. Det gør ikke så meget. Og det hænger sammen med både kapitel 6 og 8 fra tidligere. Så skal I lave en plan for at adressere relevante modtagere. Og det system fungerer sgu ikke særlig godt, for at sige det lige ud. Men hvis I går ind og kigger på lægemiddelstyrelsen, vi har været rundt lidt tidligere, så kunne det være de her Field Safety Corrective Actions, altså notices, hvor I bare sender beskeder ud og siger, hvis I bruger det her, skal I vide, der er en fejl. I bør opdatere den her versionssoftware. Hvor mange af slutbrugerne, der er inde og kigge på, at de bør opdatere deres versionssoftware, det ved jeg sgu godt nok ikke. Jeg kan forestille mig, det er ret få. Men der er krav, at man skal lave plan for, hvordan fanden får den funktion ud. Og det er mange, der bruger den her. Så skal I selvfølgelig udføre ændringerne og anvende den plan, I har haft for at implementere ændringerne, dokumentere, at det er sket, og analysere eventuelle problemer for tendenser. Fordi igen, hvis det viser sig nu her, fandme, at de har opdateret iOS eller Windows, eller hvad fanden ved jeg, og der har været en shitload af problemer lige siden, så kan det være, I er nødt til at lave det grundigt at arbejde med at få, jeg ved, at jeres software sådan lever op. Så ikke bare et enkelt problem, men også hele trenden og sagt, hey, er der et eller andet her, der påvirker det hele? Det skal I også have gjort. Og så kan I selvfølgelig verificere, at jeres problem er løst. Og dokumentere jeres tests for det tilfælde. Okay. Det er en stor pærevælling. Jeg har uploadet en masse materiale på Blackboard. I første omgang så har jeg lagt en PDF op, der hedder MetaGraphs, som egentlig er en ganske udmærket gennemgang af, hvordan gøres det her inden for medieindustrien med software osv. Og der er en masse praktiske cases, så den er god. Så det var det jo efter, hvis vi før gør noget mere dokumentation, og siger, den er god på den front. Den omhandler kun MDD, og det er problemet lige pt. Jeg kan ikke finde noget som helst på MDR-siden. Og det tror jeg, at hele industrien står og skriger på at få. Det er der bare ikke. Så det er det bedste, jeg kan gøre. Derudover så er der fra Lægemiddelstyrelsens side den samme, som jeg lige viste jer tidligere i Medical Guideline, altså den her form for flowchart, der siger, hey, er det overhovedet med sin software, og hvordan er det, skal jeg forholde mig til det? Så den er der som flowchart fra Lægemiddelstyrelsen. Og de er uploadet begge to på Blackboard. Det jeg tænkte, at vi skulle afslutte med, det var, jeg har oplevet nogle spørgsmål på Blackboard. Det er det samme spørgsmål, der står her. Det er egentlig fra et bachelorprojekt, jeg lige har afsluttet nu her til januar. Det de gjorde, det var, at de lavede en Android-app med tilhørende EKG-udstyr. Så det der var meningen, det var, at vi har noget EKG-udstyr på patienten. Så laver vi en holdermonitorering. Holder, det er egentlig mange timers monitorering. Jeg tror, det gik efter 24 timer. Så det er en måde at monitorere, hvad skal man sige, om der kommer nogle sjældne hændelser hos patienten. PT så kører det via hukommelseskort, så der får patienten udleveret udstyr, og så får de hukommelseskort, det skal de sende ind til analyse hos en eller anden bioanalytiker. Men hvad nu, hvis vi transporterer trådløst? Så ideen her var at udvikle en trådløs løsning, hvor vi kører Bluetooth EKG på patienten, som sender ned til en Android-mobil, som sender det videre ud på skyen. Første spørgsmål er det med sin software. Hvad skal man særlig opmærksom på i forbindelse med software i den her kontekst? Og hvordan vi klassificerer det
i forhold til MDR, og i henhold til 62304, som havde det her A, B og C. Prøv lige at sætte jer, I behøver ikke gå i grupper, men bare lige sætte jer, hvad ved jeg, 4 mand ad gangen, 2 mand ad gangen, et eller andet, og prøv at diskutere det her. Og det var egentlig det for i dag. Der er en blog inde på Blackboard, hvor I kan skrive ting ind.